at se, om det er ham. Tusind tak. Ja, det er din, Michael. Tak, Nolas. Skål. Tillykke. Skål. Tak, god. Tak for det. Det er min anerkendelse af din evne til den slags. Men, tak værsgo, og tak for godt kammeratskab. Værsgo for alt din ihærdighed. Værsgo, Michael. Ja, men tak. Og tak for de pæne ord. Velkommen til TV Møn-stafetten, som nu har bevæget sig fra Østmøn til Vestmøn. Frenderup, Nørre Frenderup, nærmere betegnet. Det har den, fordi Emil Slot Carlsen, du har valgt at give stafetten videre til Juri Palovski. Og hvorfor skal Juri have anerkendelsestafetten? Jamen det har jeg, ja. Altså, og det, der var jo mange, den kunne gå til. Jeg er jo flyttet ned for nogle år siden og har jo mødt utrolig mange mennesker. Og som vi jo snakkede om sidst, vi var sammen om det her Møn-session, som jeg jo har startet op. Og mødt så meget velvilje generelt og søde og rare mennesker. Men der var alligevel en, der stikker lidt ud i forbindelse med det arbejde, jeg har lavet der. Og det er altså Juri, der står her ved min side. Fordi at, ja, vi mødtes faktisk ved, at vi var ude og spille et job sammen. Og så øvede vi lidt herinde hos Juri. Og det var sådan, vores bekendtskab startede. Og så hørte jeg jo hurtigt om hans talenter med klaver og den slags. Så han har både skaffet mig et pianette, og så er han simpelthen også manden, der altid kommer ud og stemmer pianettet, når der er brug for det. Og det er jo i den ånd, Møn-stafetten er skabt. Det findes kun med kræfter, der har lyst til at gøre det af lyst og sådan. Og der hoppede Juri i med begge ben, og det er jeg simpelthen så glad for. Det har altså løftet hele projektet, og udover det, at jeg personligt er meget glad for, at han er involveret, så er han jo bare et utrolig rart menneske. Og jeg tænkte, jeg vil gerne selv lære noget mere om Juri. Jeg ved ikke så meget om, så jeg glæder mig til at se programmet og høre, hvad han finder på at sige. Så Juri, værsgo. Dejligt menneske. I lige måde. Det er jo en rigtig ildsjæl. Ja, i lige måde. Jo, Emil sagde, at du er en meget, meget rar mand, stor musiker og har løftet hele Møn Sessions. Og så vil han gerne høre din historie, så vi skal simpelthen høre din historie med det specielle efternavn, du har. Ja, men altså allerførst må jeg sige, at Emil er jo en fantastisk mand og en ildsjæl, som gør mange skønne ting hernede på Møn, blandt andet Møn Sessions. Men den har han fortalt. Så nu går vi videre. Jeg er født og opvokset i Vanløse i København, og skønt boende sammen med min familie, min russiske far, min danske mor og min ældre søster, som jeg, ja, hvad kan man sige, jeg stjal alle hendes ting. Hun var storesøster, så hun havde mange smarte ting. Det havde jeg pludselig også. Det var ganske skønt. Var det også tøj og sådan noget? Det var tøj, det var alting. Trøje og gevandter. Det var sådan midt 70'erne, der kunne man sådan gå lidt i hvad som helst. Og farvestrålende, det var dejligt. Ja, men der vi boldret os. Jeg boede faktisk i København i 15 år, og så stak jeg afsted ud i den store verden på skole, efterskole. Inden du stikker helt afsted, så der, hjemmet var fyldt med musik. Jo, ikke sådan, det er da rigtigt. Og dem, der så har set TV Møn før, ved også, at din mor har haft stafetten, Randi Pavlovski. Det er rigtigt. Og at både du og din mor og din søster har også været i TV Møn med jeres Pavlovski Balalaika-orkester. Ja, det er rigtigt. Så der var meget musik i hjemmet. Jamen, der var musik hele tiden. Min far havde dannet det her Balalaika-orkester i København i 1936, tror jeg det var. Og det var russiske immigranter, det var en slags social klub, fordi hvad gør man, og ligesindede og så videre og så videre. Og lang historie, men de blev faktisk tilkendt af den gamle dronning Olga. Et dejligt hus i Ballerup, hvor de kunne få lov til at spille og holde fester. Det var mægtig skønt. Nå, men anyway, der var fuld af musik, og min mor spillede og sang, og min søster spillede og sang, og jeg spillede og sang. Og jeg kan ikke huske andet end fester, russiske pelse, som jeg faldt i søvn i, med fransk parfumeduft, og masser af latter og klang og musik og sang og snak. Og, altså det er den måde, jeg faldt i søvn på, var meget sådan. Utrolig meget. En nat vågnede jeg op ved, at der var meget sådan snak. Ikke så meget musik, det var sent om natten. Og så sidder der inde i vores stue, skal siges, vores lejlighed var 53 kvadratmeter. Så sidder der, som jeg ser det, jeg er måske 4 år eller sådan noget, så kommer jeg ind og kigger, og så sidder der en masse pingviner. Og det, sådan en vildelse kan man jo egentlig godt have, hvis man er syg eller sådan, det var jeg ikke.
Det var et symfoniorkester, der var hoppet af, som sad i deres stive tornat inde i vores spisestue, meget trængt, og sådan skulle hoppe af. Og min far var på en eller anden måde kontakt for sådan lidt antikommunistisk hjælpe, hvis folk var i nød og sådan noget. Så de sad der, og han havde jo straks sagt, jamen kom indenfor, og så havde han taget morgenkåben på, og så var han gået ned til vores lokale købmand, som kendte os rigtig godt, fordi der skete altid nogle sjove ting. Og så havde han gået ned og sagt, at han ville meget gerne se på 10 kilo havregryn og 8 liter vin og sådan lidt forskellige mælk og sådan noget, hvad man nu skulle bruge til 50 mennesker, ikke? Ja, så gerne. Og købmanden sådan var bare stået op og serveret, du ved. Og så hjem med det, og så sad de og spiste, så vågnede jeg, og så kom jeg, og så var det simpelthen det her russiske symfoniorkester, som var hoppet af. Og sådan nogle ting skete der hele tiden af forskellige arter, enten musikere, der var på besøg, eller hoppede af, eller gjorde noget. Så det var en utrolig spændende barndom, midt i det normale med skole og familie og venner og alt sådan noget, ikke? Men der skete altid nogle pop-ups. Det var ret sjovt. Og nu nævnte du, at du flyttede hjemmefra som 15-årig. Ja. Men hvorfor, når det var sådan et spændende, festligt sted? Jamen, jeg tror simpelthen bare, at jeg er blevet inspireret til, at livet er så stort og fantastisk. Og da jeg var 15, tog jeg på efterskole. Jeg havde nok været for vild på skolen, for de ville ikke have mig i den sidste klasse. 10. hed det. 3. regel hed det dengang. De syntes, det var for vildt. Så jeg gik på efterskole, og det gik mægtig hyggeligt godt, men det åbnede verden ud til, jeg synes, Fyn var fantastisk, og verden var stor. Men jeg fandt ud af, at der var jo Jylland også, og pludselig kom det sådan step by step, så ja, jeg kom hjem, da jeg var en 6-27 år, tror jeg. Okay. Ja, der havde jeg været rundt i Europa, Mellemamerika, Sydamerika og Nordamerika, og ventede lidt med Asien. Der har jeg stadigvæk ikke været, så det har jeg så gode. Det vil jeg meget gerne kigge nærmere på. Det er spændende. Helt stensikkert. Hvordan rejste du rundt? Altså 15-16 år, og så havde du musikinstrumenter med, eller hvad? Altid en guitar. Altid en guitar. Og så har jeg, og den har jeg stadigvæk, min lille rejsetaske. Det er sådan en lille hvid, jeg tror det er en dametaske. Den vil vi altså gerne se. Jamen, den har jeg lige her bag i. Jeg bruger den til mit russer. Antræk. Den er nemlig her. Det er en utrolig dejlig taske. Jeg kan se, at lynlåsen er gået i stykker, men nu har den også været med i en 45 år eller noget af den stil. Det her, det er min rejsetaske. Havde du alt, hvad du skulle bruge i den? Absolut. Der er sådan en hemmelig bund hernede, hvor man havde pas og penge. Det er sådan meget hemmeligt, det er bare en hård bund, og indenunder kunne man lægge tingene. Og så havde man lige badebuks, okay. Langbuks, måske et håndklæde. Det var nogle gange også sådan en slags sjal, man lige kunne have om sig eller sådan noget, ikke? Og sådan, jeg tog aldrig steder hen, hvor det var for koldt. Så det gad jeg ikke. Og så en guitar. Og så en guitar, og så er det så smart, dengang lynlåsen virkede, så kunne man netop sætte en strop i her, og så havde man den på over ryggen, ligesom en rygsæk. Det var super. Så mere behøver man egentlig ikke. Hvor havde du den fra? Den har jeg fundet. Eller fik jeg den af Guido, den dejlige, skønne sanger? Måske har jeg stjålet den fra ham. Ligesom fra din søster? Ja. Det er ikke min søster, det er helt sikkert. Jeg tror faktisk, jeg har lånt den af ham. Sådan er det. Jeg stiller den her. Så med den rejsetaske og en guitar? Ja. Og hvordan kunne du overleve, altså, eller få mad på bordet? Det var meget med at enten spille, på gader og stræder, og selvom jeg ikke kunne så meget, så var det nok til, altså nu går folk forbi, når man spiller, så hvis man kan 2 sange, så er det meget godt gået, så kan man sådan køre for, og så lærer man måske den tredje, og så langsomt bygger man noget op, ikke? Så jeg spillede, eller også hjalp jeg, sådan, eller man mødte igen ligesindede musikere og kunstnere, og på den måde var jeg i nogle miljøer, hvor ja, mad betyder ikke så meget, man hjælper bare hinanden, og kommer videre, og har I gode idéer til, hvor man skal videre hen? Altså, jeg har aldrig nogensinde tænkt på, hvor jeg skulle hen. Jeg har bare været. Så på den måde, så vidste jeg ikke, om jeg skulle til højre eller venstre, der lige ud. Men altid gået efter, det skulle ikke være for koldt. Det har jeg ikke. Ikke for koldt, og sprog, det var heller ikke nogen hindring. Nej, altså, eksempelvis sidder jeg ved et fantastisk familiebord i Bulgarien, ude i en lille bitte landsby. Hvorfor jeg gør det? Nå, men jeg var på gennemrejse med sydpå. Og på en eller anden måde havde jeg hjulpet dem med at plukke tobak.
i deres marker. Jeg var kommet forbi, jeg kunne se, at de gik og arbejdede, så jeg spurgte, om jeg kunne hjælpe eller få noget vand eller et eller andet. Og så opstod det, at vi sad der. Og den nat efter arbejdet, der havde vi siddet og snakket, altså til klokken 6 om morgenen. Og de snakkede kun bulgarsk. Og jeg snakker lidt russisk, og lidt mere tysk, og en del engelsk, og dansk osv. Men der var fuld forståelse. Og vi sidder altså 6-8 mennesker og snakker sammen. Og jeg kan referere til samtalen stadigvæk. Det er jo ret utroligt. Så jeg ved ikke, sprog, det er jo... Der er også kropssproget. Der er meget kropssprog. Og musiksproget. Og musiksproget. Mm. Og netop fordi måske de små russiske ord gør, at så kan man fange ting, og man kan også svare, og sådan, så man ved godt, hvad der foregår. Ikke? Det er ret spændende. Så sådan har jeg altid begået mig. Så derfor ved jeg ingenting, for jeg tror, jeg har forstået alt, men ingenting har jeg forstået. Det giver også en vis frihed, kan man sige. Så hvad får dig så til at stoppe med at rejse efter en godt 10 år? Der var mange interessante ting, der kørte, skete i København. Jeg var jo hjemme en gang imellem, lige at lade op, som regel penge og hej til familien. Og jeg opdagede jo, at der skete rigtig meget undergrundsting, og begyndte at lure lidt i den musikverden, der var i København der i start 80'erne, måske sidste 70'erne. Og fik samtidig med, at jeg rejste, opbygget små studiesteder. Fordi jeg synes, der manglede steder, hvor man kunne lave nogle ting, som ikke var kommercielle. De kommercielle ting kunne sagtens begå sig i store betalte studier, men rigtig mange mennesker stod dengang, og man havde ikke så mange hjælpemidler, som man har i dag med en computer, man kan lave musik på osv. Så jeg lavede små studier med gear og ting og sager, så folk kunne komme og lave for næsten ingen penge, bare det sådan lige kørt rundt af kaffe og sådan noget. Så lavede vi sådan nogle, altså har lavet masser af skønne projekter, fængselsfilm i Rusland og botniske bugt rundt film, miljøfilm, politiske film, alt muligt. Og det synes jeg var super spændende. Så jeg rejste stadigvæk, men tænkte, der sker også meget, rigtig meget i Danmark, ikke? Og det gjorde der, så på et tidspunkt, så tænkte jeg, så bliver jeg hængende. Så gik min far hen og blev syg, og døde sådan lige omkring, jeg har været de der 3-25 år. Så den tog også ligesom noget rejsebrøden lidt, fordi der skete så mange ting også med vores orkester, og hvad skal vi gøre, og hvordan skal vi køre vores orkester videre, det store balalaika-orkester. Eller hvad? Der var sådan meget, der lige pludselig rørte sig i Danmark. Og så blev jeg vildt forelsket i en skøn norsk-svensk kvinde. Og så blev min store dreng pludselig født. Og så er man jo enten ude at rejse hele familien, eller også så bliver man hjemme. Så blev jeg hjemme, og så arbejdede med musik, studier og lavede øvelokaler også til folk, der havde projekter. Altså, hvis nogen kom med et cirkusorkester eller et eller andet og skulle øve, de havde aldrig mødt hinanden, set hinanden, så havde man sådan et projekthus, hvor man kunne bo og øve i. Og hvordan, så kunne... hvordan fik du fat i det? Jamen, det var et gammelt baghus, der skulle rives ned. Et af dem var et gammelt baghus inde på Vesterbro, der skulle rives ned. Og så på en eller anden måde fik jeg snudet mig ind, og så fandt jeg ud af, at der var 3 år til, det skulle rives ned, og måske blev det udsat. Så jeg nåede 5 år inde på Vesterbro i baghuset. Det lå lige ved siden af rytmisk... aftenskole og det store, hvad er det, det studie hedder? Sweet Silence studiet hedder det, ikke? Nej, det er også lige meget. Men anyway, så lå vi sådan i et miljø fuld af musik. Helt, det var så skønt, som man. Og det væltede, det regnede ind med musik. Der var altid vild gang inden, det var så spændende. Så København blev sådan et skønt sted. Det er tydeligt at høre, at du har en baggrund for Møn Session, altså for at være med i det. Ja, jo. Du har været der omkring. Ja. Jamen, helt klart. I udgav musik så, eller lavede... Ja, det gjorde vi. Vi udgav ikke selv, vi havde ikke noget, vi ville ikke have noget med noget at gøre, vi ville egentlig bare hjælpe folk. Så hvis de skulle udgive, så kunne vi henvise til forskellige selskaber, det kunne være film, det kunne være musik, det kunne være hvad som helst, bøger og alt muligt. Så på den måde,
så var vi sådan lidt i det, jeg kalder undergrundskanten af alting hele tiden. Vi boblede sådan hele tiden i sådan et sjovt miljø. Og det har været utrolig spændende. Og det er sådan tidligt, jeg har sådan to ting, der kører. Den ene ting er musikken, og den anden ting er første gang, jeg flyttede til Møn i 1979, eller hvad det var. Der kom jeg hernede forbi og boede on and off midt i rejser og alting. Fordi at i København, der var der en stor mode omkring at tage en masse stoffer. Og så blev mine venner jo vildt afhængige. Og det kunne vi ikke have. Så et par stykker af os, som ikke var på den vogn, vi tog simpelthen og pakkede vores store kollektiv i Vandløs, og så flyttede vi til Møn og satte vores søde, dejlige venner, som var på det der åndssvage stof, heroin var det dengang, dem satte vi til at drikke en masse skønne elefanter nede i et hus nede i Rødding. Elefanterne havde vi lånt op i brusen i Rødding, dengang var den åben, fordi vi havde ingen penge. Så vi var gået op og sagde, kan vi ikke låne en par kasser elefanter og franskbrød og noget kaffe og en ost og sådan noget. Og han kendte jer ikke? Overhovedet ikke. Vi var lige landet simpelthen. Vi havde været nede og lige rekognosceret, mig og min ven Peter. Og så var vi taget tilbage, så vi smidt alt ud fra kollektivet. Altså, at vores og deres ting, som skulle med, i en stor container. Og så var vi simpelthen kørt sydover og landet og puttede de få ting, vi havde, masser af musikinstrumenter, og et par madrasser. Og hvorfor Møn? Jamen, det var jo simpelthen fordi, at jeg havde kontakt til Møn igennem min familie. Min mors side af familien kommer fra Møn og nyår. Og den anden ting var, en af dem, som var blevet afhængig af stof i København, han havde været hernede på noget behandling og var enormt varm fortaler for det. Så tog vi ned og kiggede, og det var fantastisk. Der var jo langt til alting, så det passede godt på den måde. Og vi trængte også til at forny kollektivet. I stedet for at male væggen, så flyttede vi simpelthen. Og har været her, du har været her siden? Nej, det har jeg ikke. Jeg boede hernede i sådan on-off i 3-4 år. Og så flyttede jeg igen til København som grundbase og rejste meget og spillede meget. Og lavede alle mulige sjove, kunstfærdige ting i alle mulige skægge miljøer, der boblede dengang. Hvad betyder det for dig at blive far? Jamen, det betyder jo alt. Forstået på den måde. Altså, forstået på utrolig mange måder. Kærlighed og alting. Men det betyder simpelthen lige præcis, når man er midt i sin rejse og fortælling, så er man hele tiden første violin. Og lige pludselig så bliver du anden violin. Fordi der er lige pludselig et nyt menneske, og det er første violin. Og det er jo helt utroligt. Så pludselig oplever man verden igen på en helt ny måde. Og det er da stort. Det er det. Jeg har to drenge. Den ene er 29, og den anden er 15. Og de er nogle skønne varyler. Spiller og maler billeder. Og jeg elsker det. De er så dejlige. Det er de simpelthen. Og den unge, han bor her? Han bor delvis her. Ja, han er sådan delvis on-off. Han er lige i gang med at lave skurvogn i stand herude, som han nu skal han flytte hjemmefra, synes han. Altså, herfra og derud. Og det er jo en fin start. Men han bor her, og han spiller guitar, jeg ved ikke, 7-8 timer i døgnet, når han ikke skal lave lektier eller cykle på sin cykel, eller møde venner eller et eller andet. Der sker jo mange ting, når man er 15, alt muligt, ikke? Men han er helt bidt af guitar, og hver gang jeg spørger ham, skal jeg hjælpe med noget, eller vise ham noget, så siger han, nej, det skal jeg ikke. Og det kan jeg godt huske selv. Det der med, at jeg skulle selv ordne det, men man havde store ører mod sin far eller sin mor, som lavede ting, ikke? Men hvis der var noget, så nej, det skulle jeg selv klare. Det var lidt sjovt, det samme, han gør. Det er meget sjovt. Men hvordan var det, så du kom herned og boede i det her hus? Jamen, det var jo simpelthen igen en skøn kvinde, jeg mødte i København, og vi blev enige om at flytte på landet. Altså ud af København, fordi København er skøn, og København er også utrolig trang på en eller anden mærkelig måde, ikke? Og jeg havde det sådan, at jeg kunne godt tænke mig at være et sted, hvor at jeg
kunne vågne om natten, når jeg vågner med en melodi eller et eller andet i hovedet, at jeg ikke skulle tænke på, at der bor 38 mennesker omkring mig. Fordi så får man ikke lavet noget. Eller jeg er sådan, så passer jeg på dem. Og ikke mig selv. Og så blev det landet, og Sara, min lille drengs mor, Mathis mor, hun var også helt vild med at komme på landet, og havde oplevet rigeligt i København på den gode måde, men tænkte, der skal ske noget nyt. Så vi flyttede sammen på landet og startede i graverboligen nede i Damsholte. Jeg var graver dernede. Og købte den her skønne gamle kasse og satte den delvist i stand. Men nu er der så dejligt varmt og tæt, og alt, så det er svært at komme videre, synes jeg. Det giver også sin egen hygge, at det er sådan der. Nu kan man jo ikke se på kameraet, kan man ikke se rundt. Nej. Ja, hvorfor griner du sådan omkring det? Jamen det er bare fordi, for 9 år siden, så tænkte jeg, jeg gider ikke mere, og det har jeg faktisk egentlig. Det er et af de få ting, jeg sådan har vedholdt med mig selv. Der er lidt paneler, som der mangler. Ja, og som min lille dreng Mathis, han sagde, det er meget godt med det her hus, men kan du finde en stikkontakt nogle steder? Og det måtte jeg give ham ret i, det var der jo ikke. Men der er masser af strøm. God plads at være. Ja. Det, og hygge. Det er jo lige præcis det. Det er det vigtigste. Så du faldt godt til på Møen, og jeg ved, din søn har også fået din mor til at flytte her ned. Det er jo fuldstændig rigtigt. Sådan for en, hvad er det, en 5 år siden eller sådan noget. Hun boede i København på Bellahøj, og der var vi ofte forbi. Og på et tidspunkt, så synes han, det var nogle lange køreture. Og gik lige pludselig og punkede farmor. Han ville gerne have, at hun flyttede herned, fordi så kunne han fra skolen lige køre over og få en rosinbolle og noget kakaomælk. Og det var han meget sådan ihærdig og blev ved med i en temmelig lang tid. Og lige pludselig en dag, så tog farmor med herned, og så var vi ude og kigge på huse og alt muligt. Og så fandt hun en avis, og der stod, at man kunne bo i Stege i en lejlighed. Og så sagde hun, den vil jeg. Og så flyttede hun herned. Og din farmor var pænt op i... Jo, min mor, hun... Hun var på det tidspunkt 82 eller sådan noget, og sådan veletableret i København, så det var ret frisk gået, tænker jeg tit. Jeg ved ikke, om jeg selv lige hopper på den, når jeg er 82, men altså nu må vi se, hvem ved. Det kan man ikke vide. Og hun bor stadigvæk og er mægtig glad for det, og det er jo skønt, fordi så er der kort til de små besøg. Der var lidt langt til København en gang imellem. Så må det være søsteren, hun bor i København. Så må hun komme ned. Det gør hun. Det var dejligt. Og I spiller og synger sammen? Ja, det gør vi. Vi har, som sagt, det her Balalaika-orkester, som min far startede. Det kører stadigvæk med Andy Sundstrøm i dirigentstokken. Og min mor som formand Mave, som vi kalder hende. Hun styrer. Og hun tager simpelthen flextaxer ind hver torsdag og spiller øve balalaika, og det gør jeg ikke, det må jeg med skam meddele, men jeg har en masse andet, jeg skal passe. Men hænger stadigvæk på, og vi har dejlig koncert her den 6. april, tror jeg. Hernede? Nej, i Diamanten, København. Mm-hmm. Men vi plejer at komme ned på en lille sommerrunde også hernede på Møen. Så det kan godt tænkes, at det også sker. Hvem ved? Det skal vi arrangere. Der er noget med en handelsstandsforening og lidt andet, der lige skal på plads. Men ja, så derfor så vi samles om musikken og meget minderne omkring musikken, som bringer også de nye ting frem, man kan sige, lade sig inspirere af. Ikke? Og det er jo skønt. Altså, lige nu går jeg for eksempel og øver. Jeg spiller alt muligt musik, meget sådan forskelligt. Folkemusik, klezmer og russisk og lidt cigøjnermusik. Og så lige nu er jeg blevet sat til at synge et lille uddrag af Rimsky-Korsakovs opera, Sadko. Og det går jeg og øver på lige nu, og det er sådan meget usædvanligt for mig. Men det er super dejligt og fyldt af energi. Kunne vi ikke få lov at høre det? Jo, et øveuddrag kan vi nok finde ud af.
Så det glæder vi os til at høre her til sidst. Men du er faldet godt til i hele musikmiljøet hernede. Ja, altså sjovt nok, så på en eller anden måde, så skete der noget for fem år siden, tror jeg det var. Jeg blev syg af noget, man ikke rigtig vidste, hvad var. Og så fandt man heldigvis ud af det. Det var kold lungebetændelse, og det tog jækle lang tid. Og jeg var virkelig syg i halvanden år eller sådan noget. Og lige der slog det mig, at alt det musik, jeg havde gået og tænkt, da jeg var ung og aldrig fik lavet, det skulle jeg lave nu. Så jeg gik i gang med at komponere en masse rockmusik og progressiv rockmusik og bla bla bla. Så jeg glemte helt at kigge ud, hvad der skete herude i landskabet. Og det viser sig jo, at halvdelen af København er flyttet til Hårbøl mere eller mindre, eller en halvdelen af Nørrebro, jeg kan ikke huske det. Men det vælter rundt med helt fantastisk dygtige musikere og ildsjæle, der vil noget med festivaler og kunstfestivaler, jeg ved ikke hvad. Og jeg havde slet ikke opdaget, at det skete. Og pludselig, heldigvis, så var der en gammel musikerven i København, som sagde, du er lige nødt til at møde Johan Segerberg nede fra Hårbøl, fordi I skal spille noget sammen, sagde han. Okay, og så mødtes vi, og så mødte jeg Emilie Carlsen, og vi begyndte at spille, vi skulle lave nogle jobs og sådan noget. Og lige pludselig fik jeg lov til at møde alle de her fantastiske mennesker. Og så er det gået op for mig, at nej, hvor jeg har dejligt igen. Altså endnu mere dejligt. Det er virkelig utroligt at være vidne til, og jeg er slet ikke kommet ind på, jeg skal i gang. Der er så mange skønne ting, jeg skal være med til at enten hjælpe eller spille, eller hvad ved jeg, det er lige meget. Altså, det synes jeg er så fedt. Simpelthen. Det kan være, at jeg skal levere nogle gamle pianoer og stemme dem til nogle musikforestillinger eller et eller andet. Altså, hvad ved jeg, det er lige meget bare at kunne være med, ikke? Det er, hvor er det godt, det der foregår hernede. Det er så skønt. Vi er altså også meget glade for, at du vil være med her i TV Møn-stafetten. Men vi skal videre. Ja. Hvem har du så valgt at give stafetten videre til? Jamen, jeg har i virkeligheden valgt at give den til omkring 30 mennesker. Fordi det er helt umuligt at sige én. Og så har jeg alligevel sagt én, fordi det er en af dem, som jeg har kendt længst hernede fra. Og det er Lasse Luffe Andersen, som jeg mødte, da jeg var omkring 17-18 år eller sådan noget. Og han var der omkring også. Og vi spillede hårdkogt rock and roll på vores egen måde. Og folk løb skrigende bort, men vi synes det var fedt. Og han er her stadigvæk, og han er så skøn, så han skal have stafetten, og han laver masser af musik og har sindssyge projekter i gang. Det er så skønt. Han skal have den. Skal jeg hænge noget på den? Hvis du har, ellers så jeg finder ellers så giver du os en sang nu. Det gør jeg i hvert fald. Jeg kan vedhæfte en lille sang. Det gør jeg. Jeg rejser mig. Uoppa! En lille bitte sang. Et uddrag af Sadko. Rimsky-Korsakov. Der er et lille forspil. Det er altid dejligt med forspil. Город прекрасный, город счастливый, Моржа царсица, ведет неславный, Тихо погает, ветер прагни, Все небе море, все не небо, На море мжимный, за цвера кратко, Город прекрасный, ведет неславный, Прекрасный ведет неславный. Så der er mellemspil, mine damer, ja. Мешаться яет с неба ночного Женеве море прикажет Noget galt med teksten. Девчине кудрик